Halløjsa, jeg står lige og laver brød her til i morgen. Det er nemlig min datters store fødselsdag i morgen, og så skal vi have noget morgenbrød. Og jeg laver bare sådan noget helt almindeligt hvidt brød. Og lige på nuværende tidspunkt, så ved jeg ikke rigtig, om jeg skal bage dem i min nye flytform, eller jeg skal gå på skole og bage dem i sådan en gryde her. Okay? Det kan også være, at... det kan også være, at bakke dem i sådan en her. Det er en rugbrødsform, så bliver det sådan lidt mere sammensporagtigt. Inden på min blog, der har jeg nogle opskrifter på forskellige typer af brød. Ikke? Der er noget fladbrød, og der er noget sandwichbrød, og der er noget grydebrød osv. Og hvis man egentlig kigger på opskriften, så er de sådan forholdsvis ens. Det har bare noget at gøre med, at der er måske noget olie i den ene, eller så måske noget smør i den anden, eller så er der måske altså få ændringer i dem, der gør dem egnet til de forskellige ting og sager, men det er stort set det samme brød. Og det er fordi, at når det kommer til det, at man laver brød, så er der ligesom sådan to veje, man kan gå. Ikke? Du kan enten forsøge at gøre det så avanceret som muligt, og det vil sige, at man går ud og køber mange forskellige meltyper, og har mange forskellige, hvad kan man sige, avancerede fremgangsmetoder, eller så kan man bare lave den totalt nemt. Og det er sådan set lige meget, om du bruger surdej eller ikke surdej, og det er også lige meget, om du har en røremaskine eller ikke har en røremaskine. Hele essensen i det, det er, at jeg bare gerne vil have dig til at lave noget mere enkelt brød, ikke? Altså noget, der sådan ikke er så avanceret. Okay? Jeg tror faktisk først, at jeg fik sådan rigtig taget på det der med at bage brød, da jeg gik i lære som kok. Og det er sådan rigtig, rigtig nemt for mig at sige, hvor nemt det er at rulle boller, og hvor nemt det er lige at smide en hurtig dej sammen. Fordi jeg har lavet forholdsvis meget brød. Man kan sige, at det første år af min elevperiode, der stod jeg stort set kun og lavede brød hver dag. Ikke? Så derfor er det klart, at det kommer lidt med erfaringen. Men en ting, man ligesom kan sige, det er, at hvis du har en lille smule svært ved at lave brød derhjemme, ikke? Så i stedet for at prøve at tro, at det bliver et bedre brød ved at finde en mere avanceret mel, eller det bliver et bedre brød ved at, hvad kan man sige, blande mange forskellige meltyper og mange forskellige korntyper og den slags. Ikke? Altså, jeg tror, du har en idé om, hvad jeg gerne vil. Ikke? Så prøv at ligesom kondensere det ned til, hvad er det egentlig, man er ude på. Ikke? Så om det er et rugbrød, du laver, eller om det er et hvidt brød, du laver, så prøv at gøre selve ingredienserne så enkle som muligt. Altså i det her tilfælde, så er det sådan set bare smør, vand, gær, salt, sukker og hvedemel. Gør det så enkelt som muligt, og så få styr på det. Og når det først spiller, så kan man begynde at bruge Manitoba, eller Ølandshvede, eller noget af det andet mel. Ikke? Men sådan gør det lidt enkelt. Og et super enkelt brød, du kan lave til sådan en dag, hvor I skal have noget morgenbrød eller sådan noget-agtigt noget, det er det sandwichbrød, der er inde på min hjemmeside. Og hvis du ruller det til boller, så bliver det bolle. Hvis du bærer det i en rugbrødsform, så kommer det til at ligne sådan et sandwichbrød nede fra bageren. Du ved, hvor det sådan lige hæver op over, og så laver den lige det der buk ud over, sådan så når man skærer skiven, så ligner det et sandwichbrød. Hvis du bærer det i en flytform, så kommer de til at lide nogle flyt. Ikke? Samme brød. Ikke? Så i stedet for at... så tænker jeg bare, prøv på den vej i stedet for. Forstyr på lidt de enkelte ting. Ikke? Og faktisk også, altså når jeg bærer rugbrød, så... de sidste sindssygt mange gange, jeg har lavet det rugbrød der, der har det bare været den samme opskrift, jeg bare har øvet mig på at lave endnu bedre. Og nu spiller det bare. Og så tænker man, jamen, så ja, man kunne måske godt putte et tons andre ting i, men det bliver lidt bedre. Ikke? Så det er lovende for i dag. Det er, at når I skal lave noget brød, så bare gør det enkelt. Enkelt og godt. Okay? Ja, det var en lang snak for noget, der faktisk bare kunne siges på en sætning. Ikke? Og opskriften på et super lækker sandwichbrød, som absolut alle kan finde ud af at lave, der indeholder ingredienser, du altså næsten med sikkerhed allerede har i skabet, som tager ingenting at blande sammen, som ikke behøver en røremaskine, og alle de her ting. Du bør ikke stå og ælde det i 20 minutter, og du bør ikke stå og lave, hvad hedder det? Det hedder ikke pyrolyse. Dialyse. Ej, det kan jo blod. Ej, det for en blodtransfusion, ikke? Så det er ikke autolyse. Der er ikke noget at gøre med det, jeg gør. Alt det der trendigt, man finder inde på Facebooks mørke afgrød og brødforumer. Det er så slet ikke til at gøre, ja. Det er bare et lækkert brød, ikke? Så, ja. Ses i morgen. Og så lige en ting her.
I stedet for at I går ud og bruger jeres penge på sådan en lille kniv, der kan skære et lille snit oven i jeres brød, der koster 100 kroner, så brug 10 kroner på sådan en her. Det her, det er en rigtig dejskraber, okay? Nu er så fyldt med dej. Men den her, ikke? Det gør, at I kan skrave mel og dej og rester af bordet. I kan skære jeres dej og sådan noget, uden at ødelægge jeres bordplade. Det her lille stykke plastik til 10 kroner, det vil elevere jeres bådbaning til højder, I endnu ikke har set. I hvert fald mere, end hvis I køber den der smarte kniv, der kan skære snit i jeres båd, ikke? Fordi det kan den her kniv også. For du har fået julefingre. Vil du være med at lave flyt? Julefingre. Nej, men man kan også der. Du ved, hvad jeg mener? Ja, det er noget, du siger. Så kan du også folde det sådan der. Nej? Så bliver man bare ved. Sådan der.